Vi er i byen Rus, og her venter der igen busser, som skal køre os på udflugt. Vi kører først op til et lille klippekloster, der ligger uden for byen. Igen fortæller guiderne levende om stedet, og hvordan man har levet og overlevet her i pagt med naturen, og alt det gode Donaufloden fører med sig. Munkene de har unægteligt haft et godt øje for at bo godt, for hold op, hvor er der en flot udsigt heroppe fra klostret. Og det bliver selvfølgelig heller ikke dårligere den her maj morgen, hvor solen den skinner og fuglene de kvider. Og der er simpelthen en enorm udsigt ud over hele dalen her. Og dalen har jo været perfekt. Floden den løber lige hernede. Og her på det flade landjord, der har de kunne dyrke deres grøntsager. Herefter kører vi ned til byen og går på byvandring. Efter denne er der tid på egen hånd, og lige så lærerigt som det er at gå med guiden, lige så hyggeligt er det også at indsnuse byen på egen hånd. Har utrolig smukt på denne forårsdag i maj måned. Uanset hvilken by jeg besøger, så sørger jeg altid for at, eller i hvert fald prøve på at have noget tid til at sætte mig ind på en café, og det er der heldigvis også tid til i dag, hvor vi besøger Rusø. Og jeg vil sige, at det her det er en meget, meget smuk by, og der er simpelthen en ubeskrivelig stemning her på torvet, fordi det er alle typer mennesker, der er her. Der sidder harmonikaspillere med hatten foran, hvor man kan smide en mønt i. Der er bedsteforældre, der går tur med deres børnebørn. Der er de unge, der er ude og nyde det gode vejr. Og så har jeg lige mødt en skoleklasse herover, og jeg vil sige, det er jo altså bare noget af det, der er så livsbekræftigt, når man rejser i andre lande. Det er at møde de her glade børn, der bare løber rundt. Vores tur afsluttes i en hyggelig kælder, hvor der serveres bulgarske specialiteter. Hele vores byrundtur den afsluttes med en bulgarsk specialitet, der hedder paniche. Og den måde, man bedst kan beskrive det her på, det er en form for dej, der er blandet med noget ost og noget æggekage, og så bager man det så i ovnen i 45 minutter. Og til det drikker man så noget champagne. Og vi kan næsten kalde det her for en lille appetitvækker, fordi efter det her skal vi nemlig tilbage på båden, og så er der tre retters frokost. Så det er i hvert fald ikke mad, vi mangler på den her tur.